Kom så James Williams. Okay. Okay, Louise. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Så. Pulling. Jo. Det var slålingbrud. Det er slålingbrud. Se min ko fanger mas. Skideboks. Jeg er skid. Og så skal vi se vores første. Og ja, vores første. Her har vi så en luksus. Her har vi en luksusspand til børn. Det her, det er alle børnene om 10 år.